Tak for det. Philip, du gør det godt. Og det gør jo også Michael og Victor også vores. Okay? Altså fordi det er ligesom du glemmer dig selv, altså lige på kanten derovre. Du skal komme lidt mere, altså vis lidt mere power, det skal du. Mads, det er meget flot, og det er også flot at anføre, det er flot, virkelig flot. Jeg synes, vi spiller rigtig godt, men det vi skal nu der, det er hus på, at vi har en lille band. Så det vil så sige, der skal der ikke så meget til, og så er vi på den anden side. Så når vi har bolden, lad være med her i specielt omkring midtbanen der, lad være med at lege lidt. Vi skal bare stikke lige til kanterne, eller lige foran, sådan at vi ser, vi har haft rigtig mange muligheder. Vi bør ikke at drive den der målmand, end vi tror. Vi skal bare sparke den ind så godt som muligt, og så har vi et mål. Og vi skal score. Den kamp der, den har vi i hænderne. Du skal beholde den. Ja, den skal vi beholde, og jeg tænker bare på, vi sparker 2, 3, 4 gange igen der, så tror jeg som når vi har 1 eller 2 mål. Og det skal vi huske på, og det bør ikke være lige tæt på målmanden. Vi kan også sparke altså på en pæn afstand. Og det skal vi. Og her, når lige så snart vi taber bolden der, prøv lige, altså ja, der er bag, vi prøver lige at kigge på kanterne eller på siderne. Fordi de har 2 hurtige spillere, som løber lige på kanterne, og dem skal vi lige holde øje med. Ja. Og så skal vi også beskytte vores målmand så hurtigt og så meget som muligt. Så den kamp der, den har vi i hænderne. Det har vi altså. Hvad siger du?